Altså, historien startede med, at min mormor og min morfar var nygift. Og min mormor, hun er uddannet damefrisør og havde en ambition om at åbne sin egen salon. Og da min morfar var uddannet det, man i dag vil kalde metalarbejder, så var det naturligt, at han skulle hjælpe hende med at lave al hendes inventar. Blandt andet også den her spand, som så blev stillet ind i salonen, og umiddelbart faldt i mange af kundernes smag. Altså, det var nok før den tid, hvor der egentlig er noget, der hedder en designer. Altså, det handlede meget om at have en funktion, og selvfølgelig også have en æstetik, og få de to ting til at gå op i en højere enhed. Man skal tænke på, at VIP blev grundlagt som en virksomhed, der solgte til det industrielle marked. Min morfar lavede skraldespand til tankstationer og færger og hospitaler og frisørsaloner. Og igennem de 50 år, der dyrkede han, at det var ting, der bare skulle holde. Vi havde aldrig snakket om, hvad der skulle ske den dag, at mine forældre var døde. Og da min far døde ret pludselig af kræft, han havde 3 måneder, og så var han pludselig væk. Og på det tidspunkt har jeg ikke været blandet ind i virksomheden. Og først, da han faktisk ligger på dødslejet, så lover jeg ham, at jeg skal nok hjælpe ham. Eller rettere, jeg skal hjælpe min mor. Og så var jeg så den, der var fabrikant af skraldespanden. Så jeg stod op hver dag klokken meget tidligt om morgenen og tog arbejdstøjet på og træsko og hvad ved jeg for at sætte mig over ved maskinerne og finde ud af, hvordan man producerer affaldsspande. På en eller anden måde så kom der så mange ordre, så på et eller andet tidspunkt måtte jeg tænke på, hvor kunne jeg producere alle de ting henne. Fordi fabrikken den lå jo i et parcelhuskvarter, og man kunne ikke udvide på nogen måde. Men jeg var tvunget til at tænke, hvordan kan jeg outsource produktionen. I 1999, der flytter jeg hele balladen. Jeg flytter produktionen ned til Lolland, og jeg tager min varebil med det lille mærkelige kontor, der var med en gammel computer, en gammel kontorstol og 4 ringbind og nogle kuglepinde. Og så kørte jeg derned igennem Sjælland, og så havde jeg sat børnene stævne, Kasper og Sofie stævne i Lyngby. Der havde vi fundet et lille bitte kontor. Jamen altså, det forekom jo helt naturligt, at vi skulle være en del af det. Og men det stadigvæk var sådan lidt på, altså det var sideløbende begge vores studier. Men på mange måder var vi jo også enormt privilegerede, at vi kunne få lov til at være med i den her udvikling. Altså når vi laver et nyt produkt, så er det jo altid med udgangspunkt i, at det skal være, vi skal kunne gøre det bedre end de produkter, der findes i dag. Vi har også en holdning om, at vi ikke skal have for mange digedar. Altså, vi skal ikke lave unødigt pynt. Altså, der findes rigelige produkter i den her verden, så hvis vi vil lave et mere, så skal vi tænke os rigtig, rigtig godt om. Vi skal kunne tilføje noget ekstra. Ja, vi synes, at det var sjovt at udfordre os selv at sige, hvis man skulle lave et køkken, der passede til din skraldespand, din vipspand, hvordan skulle det så se ud? Vi var jo altid i en situation, at vores spand skulle stå op af noget andet, et andet køkken. Og der kom ideen, jeg siger på et tidspunkt, at det kunne faktisk være sjovt at prøve at lave et VIP-køkken, så det matchede sammen. Så det var en lyst til at prøve at fortolke det design-sprog, eller den DNA, vi har, ud i large scale. Så spanden, den passede til køkkenet, ikke? Og det grinede vi selvfølgelig lidt af. Der var nogen, der sagde, Sørensen, altså, skulle I ikke bare lave de der skraldespande? Men vi følte, at vi kunne give verden et køkken, som sikkert var lidt anderledes. Og da vi så konceptet, så sagde vi, så synes vi selv, wow, det virker. Jeg fik den der eksalterede fornemmelse igen, som jeg egentlig måske også havde haft lidt over i Randers, når der virkelig skete noget. Fordi det der med at lægge et enkelt produkt på, det var der jo ikke, der er jo ikke nogen risiko ved at bare produktudvikle noget mere af samme slags. Men det der virkelig at tage et skridt, Det giver sådan et sug i maven. Kan vi eller kan vi ikke? Ja, selvfølgelig kan vi. Dengang min mor hun overtog virksomheden, var det jo virkelig en lille sårbar virksomhed, og der var ikke særlig god økonomi i det. Så de gange, hvor vi ligesom lykkes med noget, så sidder vi tit og tænker på, og vi håber bare, morfar han ligesom holder øje med, hvad vi laver, og da det lykkedes at blive optaget på MoMA's permanente udstilling, stående ved siden af alle de største superklassikere, det var en ret stor cadeau. Der sendte vi en tanke
til morfar, så sad og snakkede om, at han forhåbentlig holdt øje med os.